Hej, og velkommen til Et Liv som Biolog. I dag har vi Tristan Storm med os i studiet, som vil fortælle lidt om fotosyntese. Yes. Mange tak, Kasper. Fotosyntese er den ting, der sker, når planten igennem sin rødder suger vand op ud i bladene, og selve bladene de optager CO2. Når de så har optaget CO2 og vand, så kommer lysets energi ned på bladene på deres store overflade og bliver optaget i grønkornene. Grønkornene bruger så kuldioxiden og vandet til at omdanne det til sukker og oxygen. Yes! Har du nogle spørgsmål, Kasper? Ja, det har jeg, Tristan. Hvordan optager planten vandet og sollyset? Planten optager vandet igennem dens rødder fra jorden og fordeler det ud i bladene. Bladene med deres store overflade, den opfanger så solenergien. Energien. Energien. Ja. Ja. Han er god til biologi. Han er så god til dans. Nu er Smilla kommet i studiet, som har rigtig meget styr på respiration. Og Smilla, vil du fortælle os noget om det? Ja, respiration, det er når mennesker og dyr trækker vejret. Og alle trækker vejret, kan vi så konkludere? Alle organismer, undtagen planter, trækker vejret. Og hvad er det, respirationen gør? Så. Altså, mennesker og dyr trækker vejret ind af munden, og så får de det her ind, og så når de trækker vejret ud af munden, så får de det her ud. Hvad er det, der kommer ud? Det er CO2 og H2O, og det er vigtigt for hele. Er fisk med i den her respiration? Ja, de gør det ud af gællerne. Så der kommer simpelthen også luft ud af gællerne? Det gør den nemlig. Det gør der ikke. Nej. Men det kommer ild. Og det, der er smart, når vi så udånder, det kan jeg lige sige mig, når vi så udånder CO2, så tager planterne det og laver det om til ilt. Så det er ligesom genbrug med flasker, bare med ilt i stedet for. Det er jo simpelthen så smart. Så ja, tak fordi du kom ind i vores lille show. Og i dag har vi Birk Lund med os i studiet. Han vil gerne fortælle noget om plantecellen. Kom så, Birk. En plantecelle er på mange måder ligesom en dyrecelle. Den har bare nogle forskellige organeller. Og hvad er organeller? Et organel betyder et lille organ og en struktur, som ligger indlejret i cytoplasmaet i cellens indre. Og cytoplasmaet, det er sådan hele det gule her. Ja. Og det er sådan i for sig bare hele kernen eller hele cellen på nær cellens cellekernen. Ja. Det går ikke, okay. Og den har også en stor vakuole, som er omgivet af en cellevæg. Inden for cellevæggen ligger plasmamembranen, som omgiver cellekernen og cytoplasmaet. Cellevæggen gennembrydes på visse steder af ganske tynde plasmamembranklædte rør. Plasmamodesmer hedder de. Der forbinder nabocellernes cytoplasma. Ja. Og det var det. Det var det, Birk havde for i dag. Og det I skulle gøre. Tak, Birk. Yep, så har vi Bjørn inde i vores lille quizshow. Eller det er jo ikke et quizshow, men velkommen til Bjørn. Han vil gerne fortælle noget om dyrecellen. Så Bjørn, du går bare i gang. Ja, altså dyreceller. Dyreceller er omgivet af cellemembran, som er... Bjørn, hvad er en cellemembran? En cellemembran er ligesom en barriere. Den afgør, hvad der kan komme ind og ud af selve cellen. Okay. Og nu vil jeg godt snakke videre, hvis du gider lade mig stoppe. Vi har en ret kæft Bjørn herinde i studiet i dag, men ja, vi snakker meget videre.
Okay. Hvor noget til, som er blød og kan skifte form. De har flere mitokondrier i cellerne, som dyrene kan bruge til at forbrænde. Men Bjørn, nu må jeg altså lige blive nødt til at stoppe igen. Du siger nogle ord, som jeg ikke helt forstår. De her fagtermer her. Hvad er et mitokondri? Et mitokondri er det, der udfører selve forbrændingen. Forbrændingen? Ja. Okay. Altså så hvad? Man forbrænder kalorier og sådan noget? Ja, det kan jeg så svare på. Godt, kom videre. Ved du det? Ja. Okay. Det er meget vigtigt for et dyr, denne forbrænding. Udvikler varme ligesom alle andre forbrændinger. Vi mennesker er vant til at forbrænde, og derfor holde vores kropstemperatur på 37 grader konstant. Det er noget, vores krop selv sørger for, når vi fryser og ryster. Det kræver meget energi, så derfor bliver vi sultne af at være ude i kulden. Man kan altså ikke se billedet af den. Nej, men billedet det er Nu faktisk forklarer jeg lige lidt her. billedet er rigtig godt. Mig og Bjørn, vi er nemlig et team her. Og du kan se, eller jeg ved ikke, om I kan se det, men den blå streg her udenom, det er simpelthen cellemembranen. Og Bjørn, kan du vise os, hvor cellekernen er henne? Cellekernen, den er lige præcis der. Ja, og hvad er en cellekerne, Bjørn? En cellekerne, det vil du gerne vide, kan jeg høre. Ja. Det er cellekernen er et sted, hvor DNA-strengen er. Den gemmer på generne, som får dyret til at se ud, som den gør. Okay, så det er cellekernen, der bestemmer DNA'et for, hvordan dyr skal se ud? Ja. Okay. Sidder dyreceller også i mennesker, eller hedder det menneskeceller? Det tror jeg, vi skal klippe ud det der. Nej, det tror jeg ikke. De sidder Fordi dyreceller er også i mennesker. Ja, Det er præcis det samme. menneskeceller. Dyreceller sidder også i mennesker. okay. Og det er jo der, at de også bestemmer, hvordan det skal se ud, efter at vi vil få os fra vores forældre. Yep. Ja, okay. Men jeg er blevet undervist derhjemme, så det er ikke lige lært. Men her kan I se de her ribosomer. Ribosomer. Jeg vil godt lige forklare lidt om dem. Et ribosom gemmer på den genetiske kode, som bliver sendt ud i dyrets krop. Sådan virker det også for mennesker. Okay, har du fået nok at vide? Ja, jeg tænkte lidt, ved du hvad, altså nu vil du ikke sige, at du ved, men hvad er det, der er rundt om cellekernen? Det er nuklear